Yo, I'm Max, and this is Jackass. Det var for sjovt. Jeg er Max, det her er Morten, min bror. Denne video er præsenteret og betalt af Sunlolly. Du ved, Sunlolly... Morten, det er rigtig lille med det der. Tak. Vi alle sammen kender de der is, der vi spiste, da vi var mindre, og det der pop op nogen der. Og så var der simpelthen en cola-smag og alt muligt fis. A whole new thing. Og det er hele tre varianter. Der er cola, der er æble, og der er appelsin. De er super dejlige lige at nyde, imens solen skinner og sidder der... Max og jeg, vi er et tag team. Hvad er et tag team, Morten? Vi er et team. Vi er venner og brødre. Vi er alt. Der er også andre tag teams derude. Der er Nu Living og Victoria Garber. Og der er Louise Madsen og Vila Sommer. Vila Sommer. Den Vila Sommer. Boom. Og vi er det bedste team ud af alle de her teams. Fordi at vi er gode venner, vi er brødre, og vi kender hinanden ud og ind. Okay? Og sådan at det. Okay. Vi har udfordret hinanden i en masse ting. Og det kommer vi til at lave nogle videoer med. 4 videoer i alt. 2 på min, 2 på Max's. Og det hele er en del af en større konkurrence, som I kan være en del af. Og jeg føler, at jeg snakker hele tiden. Det gør du nemlig også, fordi hver gang jeg prøver at få det ordet, så siger du yeah. Så der er en større konkurrence i gang end bare os. Nede i beskrivelsen, der er der et link til en hjemmeside. Og på den hjemmeside, der kan du lægge en masse video ud med dit eget tag team. Med din makker. Med din makker og din ven og din homeboy. Og du kan lægge det ud på YouTube. Men så er det vigtigt, at du skriver i titlen Sunlolly Tag Team. Yeah. Du kan både lægge det på hjemmesiden, eller YouTube, eller Instagram. Bare husk, hvis I lægger det på Instagram, skal I også hashtag Sunlolly Tag Team. Husk hashtagget. Husk det hashtag. Husk det. Vi kommer til at reagere og kommentere jeres videoer. Og så vil vi faktisk være dommer, og, eller meddommer, og være med til at beslutte, hvem 50 af jer, der skal med til Splay Academy Day. Hvor I kan møde os, I kan møde en masse andre YouTubere, og vi kan have det rigtig sjovt, og I kan få en masse gode råd. Og der er en af de 50, der får lov til at vinde en spaykontrakt, så du har en chance for at være med i teamet, fællesskabet og play! Så ja, læs mere om det nede i beskrivelsen. Beskrivelsen. Nu er vi færdige med introen. Hvad er din udfordring i dag, Max? Hvad har vi i godteposen, Morten? Vi skal lave en try not to laugh. Eller det er faktisk kun mig, der ikke må grine. Og det skal vi, fordi at et venskab går ud på at grine. Man skal have det sjovt sammen. Nu skal vi teste, om vi faktisk skal have det sjovt sammen. For mig går det ud på, at jeg ikke skal grine. Fordi der er lidt konkurrence i det. Ja, der skal være lidt konkurrence her. Du må ikke grine, fordi Max han griner hele tiden og altid og evigt alt. Så mens jeg sidder her, så går Morten, han går derud. Og, så og jeg er mega grineren, så det bliver mega nemt. Så går Morten derud, han finder en masse sjove ting, og så skal jeg prøve at lade være med at grine. Yes. Griner du, får jeg et point. Griner du ikke, får du et point. Let's go. Tak. Round 1. Fight! Skidda! Bra! Skidda! Bra! Jeg kan ikke finde ud af at åbne den med vindens øjne. Skidda! Skidda! Så mens vi lige sidder og venter på Morten, han finder nogle sjove ting. Hej Max! Nå. Okay, så det her, det er en det er en ting. Det jeg skal til at vise dig, Max, det er et evigt og godt minde, der er fra min mor. Hun er meget glad for det her, faktisk. Det du skal lægge mærke til, det er, hvad der står ved siden af mor. Og hvordan den person ser ud i ansigtet, især. Det kan være, du kender personen. Værsgo at se. Er det far? Han er rigtig tynd der, han ligner faktisk, han ser ung ud i forhold til nu. Han... Prøv at se, hvor godt ud far så dengang. Det er da sjovt, at det er muligt. Morten, jeg kan ikke knækkes. Jeg kan ikke knækkes. Jeg synes faktisk, det var sjovt. Okay, Max, vi går bare videre. Let's go. Men Morten, jeg har advaret dig. Jeg er ikke til at knække. Jeg vil have, at du tager dine hænder ud foran dig nu. Skal du bare blive her, okay? Du måske bare stå sådan der. Tag dem lige. Ah! Hej, Max. I cannot, Max, det er også bare, fordi du er så f*** kedelig. Idiot, Max. I'm unbreakable. Nej, du er bare kedelig. Så, Max, nu skal du sidde helt stille. Oh, nej. Vent. Du må ikke gøre noget, Max. Jeg gør heller ikke noget. Du må ikke tage dem af endnu. Det gør jeg heller ikke. Hvad foregår der? Nu går jeg ud, og så om 3 sekunder, så skal du tage det bind af. Eller det der. 3, 2, 1. Det var ikke sjovt, jeg blev bare forskrækket. Max, du er en idiot. Du grinte næsten. Det jeg har her, det er noget. Nå. Ej! Hvorfor skulle det være sjovt, jo? Må jeg sige, at det griner, når det gør ondt? Nej, jeg gør sgu ej. Jo, det sagde hun. Bro, jeg griner af folk, der kommer til skade. Jeg griner ikke af mig selv, der kommer til skade, jo. Skræk!
Det du skal se nu, det er et mesterværk, og det er noget faktisk det mest kreative, du nogensinde har lavet. Og nej. Ja. Hvad er det her? Har jeg lavet det her? Er den ikke grim? Jo. Hej Mogens! Du burde blive komiker. Det er så sjovt, det der. Det er sgu da sjovt. Det er mega sjovt, at du viser mig en lærerstatue. Bring it on, man. Alle børnene legede med. Alle børnene var kreative og legede med piger og alt muligt. Undtagen Max, fordi han blev klippet af en saks. Morten. Max. Morten. Jeg er ikke færdig. Det jeg skal vise dig nu er et billede af en person, du holder meget kær. Jeg åbner øjnene nu. Max, kig lige på det. Nej, det er et grimt billede af dig, da du er yngre. Nej, det er i hvert fald overhovedet ikke det der. Ja, du er grim, jeg ved det godt. Jamen altså, Max, du er en eller anden goff fyr eller et eller andet. Man kan jo ikke få dig til at grine. Prøv at høre, Max og jeg, vi synes, vi er så grineren. Vi er... Ja, du er en af de sjoveste personer, jeg kender. Okay, nu kommer der en rigtig sjov en. Ja. Hvordan dræber en blondine en regnorm? Hun begraver den levende. Har du hørt den? Vi prøver lige en quick runde, hvor det er min tur. Du er nok en af de usjoveste personer, der er nogensinde gået på den her jord. Det er fordi jeg elsker... Så nu får vi så bevist, at Max overhovedet heller ikke er grineren. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, mand. Du havde bare fundet på et bulle inden. Jeg gik bare lige derud. Jeg vandt. Hvad fanden? Hvordan kan du vende, når du ikke fik mig til at grine? Okay, prøv at høre, folkens. Jeg ved godt, at Max ikke griner, men I griner, så det er også det vigtigste, der tæller. I synes, det var mega griner. Mange tak, fordi I så den her video. Det betyder rigtig meget for mig og Morten. Det gør det. Rigtig meget. Vi skal faktisk ned og spise her lige om lidt med Dennis og Amalie. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg siger. Ja, det var lidt ligegyldigt. Hvad der er mere vigtigt er, at I deltager i den her konkurrence. Og mødt os, får en masse tips. Og det bliver også glædes til at se jeres video. Det kan være, den er lidt mere kreativ. Den her video. Jeg smid et like, subscribe, hvis I ikke har subscribet endnu. Og tjek vores kanal ud selvfølgelig. Og husk at læse mere om konkurrencen nede i beskrivelsen.